til det sydfynske, hvor vi i dag skal møde en helt særlig person. Kender du typen, er taget hertil, hvor vores person han nyder sine fritidsinteresser, som lige om lidt bare bliver til interesser. Men hvem er det, vi har fat i? Hvem er vores hovedperson? Det skal vores ekspert hjælpe os med at finde ud af lige om lidt. Og I får lov at gætte med derhjemme. Den nye ekspert her på programmet, og vi har glædet os til, at du skulle komme. Og tusind tak, fordi jeg må være med i programmet. Og det er jo en spændende person, vi har med at gøre, føler jeg. Men lad os se. Vi skal pakke ud. Du kan allerede mærke det nu, at han er en spændingen stiger helt i kroppen. Den første opgave får du allerede nu. Vi har de her 3 biler lanceret her, men hvad for en føler du passer bedst til vores hovedperson? Ja, altså hvis vi starter henne i den, kalder vi den hvide dame. Ja. Det er jo virkelig en, der sparker med hesten. Ja. Altså, nej, jeg føler ikke lige, at man er med på trenden. Nej. Vi er jo 100% elektrisk her. Jeg tror ikke, vi er på den der. Måske heller ikke farven. Nej. Ja. Hvad tænker du om denne her til vores hovedperson? Personen er jo igen den her Volkswagen. Det kunne godt med 10. Det er ikke helt der på banen. Du er der ikke helt? Nej, jeg tænker ikke, det her, det er sgu for langt væk fra personen. Okay, så... Det er jo en god gammel Land Rover. Ja. Jeg føler virkelig, at det her, det er bilen af det, vores hovedperson har. Ja. Vi snakker CO2-klima. Den er jo mere klimavenlig end de 2 andre modeller, vi har her. Tror du, det er vigtigt for... Jeg tror, det er 100% vigtigt. Ja. Drengerøvsbil. Det er jo fandme parkere op i en snedrive. Ja. Også at markere, at vi holder op i en snedrive. Ja, lige at vise. Se vej. Det her, det er jo igen en bil, at vi kan gå ud og reparere med en hammer og skruetrækker. Hvis der er noget, der går i stykker, så fikser vi det lige med det samme. Så siger også handy. Fuldstændig. Det er en handyman, vi snakker om. Alt dufter af læder og det er jo knapper. Prøv at høre. Klik, kan det sige, ikke også? Ja. Det her, det er jo rettet hver mand ønsker at rive og flå i. Hvad siger det om typen, der har en paraply med på en dag, hvor vi rammer lige knap 30 grader? Jamen det er når man har en paraply med, og man har også sådan en lille ting her. Det er jo en person, der afbalancerer sit liv. Man er forberedt. Det kan godt være, at vi står i høj solskin i dag med stråhat og det der, men om lidt der regner det, og så er personen forberedt. Så godt. Vi skal videre til det næste sted. Sådan der. Den er vist lukket. Det er igen det her. Ja, lad os lige tage den lyd. En ny, det siger bare, det er sådan en lille, men det her, der er man med klar over, man har lukket traktoren. Og jeg slog lige mine fingre, da jeg gjorde det, så man kan også mærke det. Fuldstændig. Altså, det er helt vejen rundt. Pivfedt. Det er en helhedsoplevelse. Vi er tosset med det. Fuldstændig. Det næste, vi skal til, det er, at du får mulighed for at møde en af hovedpersonens tætte kollegaer. Okay. Og du får mulighed for at stille et spørgsmål. Noget, der kunne give dig et billede af, hvem det er, vi har at gøre med. Er du klar til det? Ja. Ja, ved du hvad? Hovedpersonen sidder her. Kan du ikke fortælle mig, give mig et hint i, hvordan er personen til fester og sådan noget der? Personen er måske sådan lidt en underspillet type. Han er ikke en, der normalt sådan elsker fokus. Men til fester, så kan han godt finde på at hive et ildshow eller magnetshow frem alligevel. Så, Okay. Det er en helt anden retning, vi går der. Ja. Så der er lige noget at tænke over. En underspillet ildshows-type, magnetshows-type. Det har vi ikke haft med før. Nej. Men tak for din deltagelse, og vi skal videre. Vi er nu kommet til et helt særligt sted. Et arbejdsværelse. Det er ham, der råder over det, som det er en hersker. Og i får nogle vibes, så tænker du, hvad fortæller det her om hovedpersonen? Jeg føler, at vi har med en person, der har balance i livet, trives i orden. Og når vi så snakker orden, så snakker vi orden i kaoset. Ja. Ikke også? Det er det, jeg mærker. Og det er det fineste jo. Ja, og nu kan vi jo bare prøve at tage sådan en skuffe her. Ja, prøv lige at se her. Det er et rigtig godt eksempel. Ja. Mange vil betragte det her som en rodeskuffe, men personen, mærker jeg, har styr på, hvor batterierne ligger et eller andet sted i skuffen. Det er ikke tilfældigt. Nej. Og så tænker jeg så også, at vi har måske lige med en lille frækkert at gøre her. Ja, hvad bygger du det på? Jamen det bygger jeg på en gammel CD her fra, ikke også? Fra 2011 med
måske en lidt bredrøvet dame på, hvis man må bruge det udtryk. Men, og det er jo dødmoderne. I det der 2011, og han er jo forud for sin tid. Ja. Der er ingen kropsshaming. Ja, og jeg tror heller ikke, at personen har det der MeToo sådan meget særligt så elsker man at samle på mærkelige ting. Disketter. Ja, og det her, og man forstår jo godt, det er gemt. Det er jo gemt, men det her, det er jo fra computerens spæde barndom. Ja. Ikke også? Der er ikke nogen grund til, at det skal ikke smides ud. Det skal ikke smides ud. Det kan godt være, at det bliver moderne igen. Det og det med al sandsynlighed. Ja. Vi skal videre til det sidste sted, vi er kommet til nu her. Det er også en central plads for vores hovedperson, og her bruger han rigtig meget tid. Det er hans andet arbejdssted. Før var vi i et arbejdsrum, nu er vi ved hans arbejdsplads. Altså en person med 2 arbejdssteder. Det er nemlig en person, der manifesterer sig flere steder. Der er faktisk placeret 3 ting på det her bord, som ikke er hovedpersonen. Så nu vil jeg høre dig, om du kan gætte dig frem til, hvad det kunne være. Ja, altså, jeg er ikke helt sikker, men jeg tror ikke, man er sportsmand. Nej. Og alligevel er der noget sport indover, noget jagtinteresser eller sådan noget indover. Okay. Jeg er ikke sikker, men det er en vibe, du får. Alt det her nymodernes sprøjt her, det er simpelthen ikke noget, personen vil. Nej. Det her, det er et no-go, det er bare ud med den. Ikke også? Så tror jeg, at skolebibelen, det er måske ikke lige personen. Der er du ikke lige. Der har vi nok, man skulle lidt ved siden af. Okay. Ikke? Det er helt rigtigt og godt set. Fedt. Super godt. Vi skal til den sidste pointquiz, inden at vi får afsløret, hvem vores hovedperson er. Ja, du sidder faktisk ved et helt særligt bord, fordi det her var et bord, som vores hovedperson har siddet ved, dengang han gik i skole. Så det er jo nogle år siden, at han har været der. Han sad der formentlig heller ikke så meget, fordi han med al sandsynlighed røg ud et par gange. Hvis vores hovedperson oplever muldvarpeskud i sin have, hvordan vil han så agere på det? Er han typen, der vil sige, I love muldvarps, og lade dem være en del af naturen, der er plads til det hele? Er han typen, der vil ringe til en professionel? Eller er han typen, der med sit haglgevær eller jagtgevær vil stå klar i det øjeblik, at muldvarpen skød op i jorden, og så plukkede den lige i æsken? Hvad tænker du om det? Hvad siger mulighederne her? Det der med at bevæge sig ind og ringe, nej, den er ude. Den er ude. Ja. Den er helt væk. Helt væk. Personen, som er naturelsker, der lå også en bog med noget krybdyr og sådan noget der. Ja. Og vedkommende har jo også det der jagtinstinkt. Ja. Det kan man også godt mærke i bilen. Ja. Den der rå mandekraft der. Ja. Ja. Hvis jeg kunne kombinere det, så vil jeg prøve måske at kunne blande de her 2 ting sammen, så at man gav den der et varselsskud. Ikke også? Det kunne også være. Ikke også? Det viser sig, at vores person er faktisk sådan meget I love muldvarps, but just not in my garden. Og nu skal vi videre ned til den sidste del, hvor du skal gætte på, hvem er hovedpersonen. Har du bud på en aldersgruppe? Jeg sidder her ved det her skrivebord her. Jeg tænker jo midt 30'erne. Ja. Altså ikke at man er i 35. Nej, jeg tænker, at man er født omkring... I 1930, 35. Ja. Er det der, at man holder lidt fast i det gamle, ikke også? Fordi man ikke har fået undervisningstimer nok, fordi man har stået uden for døren. En læreruddannelse, måske med en overbygning eller en underbygning på. Så skal vi ned og se, hvem det er, at vores hovedperson er, og I kan gætte med derhjemme, og det får I tid til nu. Jamen, den første person, vi kan prøve at trække op af hatten, det kunne godt være årets pedel, Dan Nielsen. Ja, jeg tror ikke, vi er der. Måske en lille smule for ung. Ja. Thomas, vores skolelærer. Ja, også et bud. Ja, men helt anden kaos rundt i hovedet. Ja. Så det er ikke så vel. Nej. Ikke også, fordi jeg tror, Thomas mere er den der... elbil, ikke også? Fy for føj. Se mig på cyklen. Ja, lige nok. Se mig. Kom, vi skal grave dybere ned i Tves skoles gamle annaler. Okay. Find en person frem, der har været der rigtig mange år. Med den bil her kørte man ud fra Rensholdsminde skole med et skelet på forsædet. Okay. Det er der kun en, der kan finde ud af. Finn Thomsen. Så det er dit bud? Det er mit bedste bud, det er Finn Thomsen. Ja, nu bliver det spændende, fordi vi må se, om nu kommer vores hovedperson. Er det Thomas, er det Dan, eller er det... Nej! Sådan, mand! Finn Thomsen! Tillykke med det. Tak, velkommen til. Og kunne fylde med i hele programmet, og alt det, der er blevet sagt. Er der noget, der har overrasket dig? Nej.
Og det er jo dejligt, fordi at, det er jo det, der er med menneske. Du er et menneske kender, lige du er et præcis. menneske, så kører det bare. Det med, at du skal videre i livet nu, og det er du både spændt på og glæder dig til. Er der noget nyt omkring det? Glæder du dig endnu mere nu? Ja, det begynder at hjælpe på det. Ja. Efter denne oplevelse med os to, hjælper det særligt meget på det nu, at du glæder dig til at komme væk? Ej, så kan man godt få lidt vemod. Lidt vemod. Men du skal jo huske, Finn, du er jo altid velkommen tilbage på Tvede skole. Ja, og det er simpelthen fuldstændig rigtigt, og det var, hvad vi havde herfra, det sydfynske, hvor Finn Thomsen har slået sine folder. Og tak for nu, og vi ses på næste onsdag. Hej! Dinosaur.